Jamen, velkommen tilbage. Så er det hammer time, eller hvad vi kalder den her session lige efter frokost, hvor vi alle sammen har fået spist så meget, at de her biografsæder, de måske er en lille smule for bløde. Jeg tænkte på, hvor mange af jer var her i den første session. Det var stort set det hele. Jeg må ikke lige se hånd for dem, der ikke var her. Bare lige sådan 10 stykker. Okay. Men I kan godt være med alligevel. Når jeg sådan lige står hernede og kigger på, i modsætning til de andre sale, så kan man faktisk se ansigterne på dem, der er herinde, og det er egentlig rart nok. Og det ser utrolig meget ud som i første session. Så jeg kan godt tænke mig at høre, hvor mange sidder præcis på det samme sæde, som de sad på i den første session. Det er alligevel en del. Så, men der er også mange inden for lige præcis det her område, som måske er en lille smule autister. Så det er nok godt nok. Mit navn det er stadigvæk Ronny Pedersen. Jeg går altså ved at falde i de her måtter her hele tiden, så jeg tror, jeg vil bevæge mig herover i stedet for. Jeg vil ikke sige så meget nyt, andet end bare lige til de nye, der er kommet, at jeg arbejder i et firma, der hedder EG, og vi er en System Center partner. Jeg laver noget undervisning, og jeg laver noget community-arbejde, og primært fokuseret på det, der hedder System Center User Group Danmark, som er en non-profit organisation, hvor at vi taler lidt omkring de her System Center produkter, primært omkring Config Manager og Deployment, da det primært er drevet af Kent og jeg, som vil assistere mig lidt senere her i den her seance her. Jeg har noget blog og noget Twitter og noget, og jeg kunne se under den sidste session, at jeg fik 10 nye followers på Twitter, og jeg har en idé om, at nogle af jer sidder her, så tak for det, det er jeg glad for. Hvis der kommer flere til, så kommer der sådan en pop-up hernede, så kan I stille mig spørgsmål på Twitter, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan læse dem hernede, hvis I synes, det kunne være sjovt, hvis man ikke lige vil række hånden op. Agendaen for part 2, den ser sådan her ud. Vi skal tale noget om noget, der hedder Global Conditions og Global Expressions. I part 1, der snakker vi lidt om de her Requirement Rules, og de her Global Expressions, det er egentlig fundamentet for det her. Så skal vi kigge på noget, der hedder Advanced Detection Methods. Det vi har kigget på i den første del, det var primært den her MSI, produktkode som detection method. Og det er ikke alle, der kommer som MSI. Vi snakkede lidt om, at det måske kun var halvdelen af de applikationer, vi havde. Så derfor så har vi brug for at lave nogle detection methods, som er lidt mere avanceret end det. Så skal vi kigge på uninstall. Det er en naturlig ting af sådan en applikation, at vi kan afinstallere den igen. Vi skal kigge lidt på supersedence, som nok er det, der kommer til at fylde mest i den her session for mit vedkommende. Det er, at man kan erstatte en applikation med en ny version eller et helt andet produkt. Så kommer Kent på banen og vil snakke lidt omkring det her migrering af applikationer. Primært stadigvæk omkring noget, der hedder Package Conversion Manager. Jeg ved ikke, hvor meget han kan demorere af det på nuværende tidspunkt, men jeg glæder mig i hvert fald til at se det. Og så vil han også snakke lidt omkring, hvad der er nyt i release-kandidaten. Og så håber vi, at der bliver noget tid til noget Q&A, hvor at I kan få lov til at skyde på spørgsmål til både Kent og jeg. Mit demo-setup, det har ikke ændret sig. Det er stadigvæk 2 domain controller, en config manager server med noget SQL og en service pack og nogle opdateringer, og så har jeg 2 Windows-klienter. Ja, som sagt, så talte vi en del om de her requirement rules i den første session. Og det bliver en lille smule mere teknik-nørdet i den her session, end det var i den første. Men ikke så meget, at jeg tror, at de fleste de kan følge med alligevel. De her requirement rules, fundamentet for dem, det er de her global conditions. Det lyder sådan lidt fancy, men i bund og grund så er det bare nogle attributter, vi måler på nede på computeren. Det her med memory og så videre. Der ligger en hel masse, der er indbygget. Blandt andet så ligger de her memory og OS og dem her, som I så. Men hvis man nu har lyst til at måle på noget andet, hardwareproducenter, registreringsnøgler, vi kan lave VMI-kald, alt muligt, så kan vi oprette de her global conditions. I kan se, der er et eksempel her, hvor at den indbyggede, det kunne være den her med rammen, og så er der en corporate device key, som er oprettet nede i vores registreringsdatabase, som bliver oprettet, når vi ruller vores maskiner ud. Så jeg ved, at hvis den her registreringsnøgle den eksisterer, eller er oprettet, jamen så, eller måske har en bestemt værdi, så ved jeg, at så er det en af mine maskiner.
Så hvis jeg gerne vil måle på det, så kan jeg oprette sådan en condition. Hvis vi sådan kigger på det i den her pyramideform her og starter fra bunden af, så kan I se, at vi har nede i bunden en systemattribut. I det her tilfælde, så er det den her registreringsnøgle. Den vil jeg gerne måle på. Så laver jeg en global condition, som peger på den her, det her attribut. Og så kan jeg så efterfølgende bruge det inde i min applikation som en requirement. Hvis det nu virker en lille smule forvirrende, så kommer vi meget tilbage til det lige om lidt, og så skal jeg love for, og så skal det nok give mening. Så taler jeg lidt om det, der hedder Global Expressions. I så, jeg oprettede en i den første session, hvor jeg både spurgte på OS-version, og jeg spurgte på RAM, og jeg spurgte på, jeg ved ikke, om jeg spurgte på noget disk også, og jeg spurgte på noget primære bruger. Jeg spurgte på sådan en masse forskellige ting. Typisk så er det jo sådan, at det egentlig er de samme ting, vi godt vil tjekke på hver eneste applikation, inden vi begynder at installere den. Vi har sådan en corporate standard for, hvordan vores desktop den skal se ud. Vi vil altid have minimum et eller andet ledig diskplads. Vi har standardiseret på nogle versioner af Windows. Vi har måske de her registreringsnøgler, osv. Det kan være, at ligger nogle bestemte OU'er, et eller andet. Det kan vi så putte ind i sådan en expression, og så kan vi bare tjekke for, om den er true. Så behøver vi ikke at lave alle de her hver eneste gang. Der er et eksempel her på sliden her, der viser, hvordan sådan noget det kunne kombineres. 1 GB RAM, 500 MB diskplads osv. Hvis jeg nu kombinerer det her, og så siger jeg, at jeg lægger både den her ind og en requirement rule, hvor jeg nu kræver for eksempel 700 MB ledig diskplads, så vil det altid være den mest restriktive, der vinder. Så på den måde, så kan man godt lave de her basis setup, putte dem på, og så lægge noget mere applikationsspecifikt på efterfølgende. Og demoen de kommer lidt hurtigere her i part 2. Så lad os prøve at springe over på den en gang. Lad os prøve at se. Inde under Applications, der havde vi sådan en lille node hernede, der hed Global Conditions. Og for det skarpe øje, så vil I kunne se, at mange af de her, det er de, I kan se, de ligger herinde. Alle dem, der hedder Device, og så er der en enkelt, der hedder User. Det er dem, der er indbygget. Og dem, der hedder Custom, det er så en, jeg selv har lavet. Hvis jeg nu gerne vil lave min egen, så kan jeg højreklikke og sige Create Global Condition. Og så kan jeg lave en her, der hedder, hvad skal vi kalde den? Corporate Device. Og jeg vil gerne tjekke for en Windows settings. I kan se her, at jeg har mulighed for at tjekke for noget mobil på både Windows og Nokia også, men Windows det er fint til mig. Det er en setting, jeg vil lede efter. Så har jeg nogle forskellige ting her, som jeg kan bygge eller køre efter. Og som I kan se, så har jeg også mulighed for at køre et script. Så hvis I har et eller andet, I gerne vil detekte for, som I ikke kan finde i den her liste her, så har I alle sammen mulighed for at lave et andet script. Og der er faktisk også support for PowerShell i de her detection methods. Her vil jeg tjekke for en registreringsvalue. Det er bare en string. Og så får jeg en lille browse-knap her, som for de af jer, der også har kigget på beta 1, er en stor fornyelse. En anden ting, som er blevet forbedret, det er den her lille connect-knap heroppe. Så typisk så vil jeg jo ikke have de her registreringsnøgler på min server, når jeg sidder og laver det. Så jeg kunne browse til et remote-system, og så tage fat i den registreringsdatabase, og så finde nøglen, jeg vil måle på derude. Nu i den her demo her, der har jeg så valgt at oprette den manuelt på min server. Så jeg har lavet en Contoso, key hernede, med den her nøgle her, og den vil jeg så gerne måle på. Så har den selv stoppet den her ind, og det ser udmærket ud, og OK. Og hvis jeg så går ind og laver en expression, nu skal jeg lige prøve at se. Nej, det er fint nok. Jeg laver en expression her. Den kan jeg så kalde company. Hvad skal vi kalde den? Standard desktop. Jeg kan næsten ikke se det hernede. Sådan. Og i stedet for at vælge en setting, så vælger jeg så en expression. Nu får jeg så et vindue, som ser en lille smule anderledes ud, og så kan jeg så tilføje nogle flere af de her. I det her tilfælde her, der vil jeg så godt vælge min custom. Og så kan jeg så vælge dem, jeg selv har oprettet. Der er et par stykker mere herinde, som jeg har oprettet sådan for sjov skyld. Men jeg har den her corporate device, som vi lige har oprettet. Og så kan jeg så vælge at indtaste min værdi her.
Nu så I jo godt, at der stod, at værdien den var true. Men i det her tilfælde, der er jeg egentlig ligeglad med, hvad for en værdi den har. Bare den eksisterer. Så derfor så vælger jeg bare, at den eksisterer, og så er det det. Jeg kan også vælge det modsatte, at den ikke skulle eksistere. OK, og så vil jeg tilføje lige et par stykker mere, fordi så kommer vi til at se nogle af de lidt mere sjove ting. Jeg vælger lige en device. Lad os bare smide noget memory requirement på også. Der. Lad os holde os til 512. Mine maskiner, de har ikke så meget RAM. Og vi kan tilføje et OS. Nu ved jeg godt, det jeg kommer med lige nu, det er måske et rigtig dårligt eksempel, fordi jeg kunne egentlig bare vælge dem herinde. Men for demoens skyld, så tilføjer jeg lige Windows XP også. Grunden til at gøre det er fordi så kan jeg nemlig begynde at bruge nogle af de her logikker med and og or, og jeg kan tilføje et sprog. Den er der. OS Language. Og ikke det der, men vi kan tage dansk. Og norsk for eksempel. Sådan. Så nu har jeg alle de her ting, som jeg egentlig gerne vil tjekke for, inden jeg installerer min applikation. Man kan selvfølgelig ikke både køre Windows XP og Windows 7, så hvis jeg markerer de her to, se om jeg kan finde ud af det. Sådan. Så kan jeg gruppere dem i sådan en clause, og så kan jeg gå herind og ændre dem til et or. Og det vil sige, med forholdsvis få klik, og og en lille smule arbejde, så har jeg egentlig fået lavet en forholdsvis avanceret regel, eller en global expression, som jeg kan bruge på min applikation. Og hvis man ikke synes, at det her det ser sådan super venligt ud og sidde og rode i, så hernede, der har man det hele som sådan en preview string, hvis der er nogen, der synes, at det ser mere dokumentationsvenligt ud. Personligt, så synes jeg ikke, der er nogen af dem, der ser sådan voldsomt imponerende ud. Men det er i hvert fald forholdsvis let at lave, og forholdsvis let at dokumentere, hvis det er det, man gerne vil. Jeg siger OK på den her, og så går jeg ind og finder en applikation, som jeg kunne smide det her på. Lad os bare tage en tilfældig. Den der for eksempel. Properties. Deployment typer. Edit. Og så har vi en requirements, og så kan jeg så tilføje de her. Jeg går op og vælger custom. Og så kan jeg så vælge den her companies, var det ikke det, jeg kaldte den? Jo. Og hernede, der kan jeg bare sætte den til true, og så kan jeg så kombinere den med, at den skal være min primære bruger. På den her måde her, så behøver jeg ikke at sidde og lave en hel masse af de her avancerede regler hver eneste gang at tage beslutninger om de her ting. De fleste virksomheder, de har et eller andet regelsæt, de kan gå ud og måle på en maskine, og så sige, det her, det er en company PC. Tilsvarende, så kunne man lave noget til hjemmearbejdspladser, hvis man ved, at alle ens hjemmearbejdspladser er udstyret med en eller anden bestemt attribut, en registreringsnøgle, et eller andet, som vi kan måle på, jamen så ved vi, at folk sidder derhjemme. Så når vi sidder derhjemme, jamen så kan vi tilbyde dem den her VDI-løsning. Hvis de sidder på en kiosk-PC et eller andet sted i Polen, så er det ikke sikkert, at vi har lyst til at tilbyde dem noget som helst. Et eller andet, hvor I ligesom har lyst til at modellere den her efter lyst og behov. Godt. Lad os prøve at hoppe tilbage til sliden igen. Er det noget, I kan bruge det her i forhold til den modellering? Måske. Det er godt. Det er rigtig lækkert, når man kommer til at arbejde med det. Jeg er i hvert fald rigtig glad for det. Sådan. Så skal vi se lidt på nogle af de her mere avancerede detection-metoder, uninstall og supersedence. Grunden til, at jeg lige har givet dem sådan en slide her for sig selv, inden jeg egentlig går ned i dem, det er egentlig mere for lige at forklare, at de her 3 features, det var det, der blev introduceret dengang, at vi fik beta 2. Med beta 1, der havde vi faktisk kun den basale distribution af software på samme måde, som vi havde i 2007. De avancerede detection-metoder, jamen i part 1, der talte vi om de her MSI produktkoder som detection-metoder. I beta 1, der havde vi MSI, og vi havde script, som vi kunne bruge som detection methods. Efter beta 2, der fik vi så muligheden for at tjekke på filer og folder og på registry. Vi kan selvfølgelig stadigvæk køre scripts, og det tager jo så resten. Men nu kan vi gå ned og måle på en fil, og så sige for eksempel, den her fil, den skal ligge her, og den skal have den her version, eller den skal være modificeret på det her tidspunkt. Og på samme måde, som vi lavede de her global expressions,
så kan vi lave nogle clauses, som gør, at vi kan bruge and og or og if og not og alt det her. Så der er virkelig mulighed for at lave nogle rigtig avancerede detection-metoder. Og hvis vi kigger lidt på den her life cycle her, så kan man sige, en af de største fokus, da man valgte at kode det her, det var at lave den her life cycle, så at vi kunne følge applikationen fra vugge til grav. Og i beta 1, der havde vi muligheden for at kunne installere en applikation, vi kunne opdatere en applikation, og vi kunne retire den. Ikke pille den af, vi kunne retire den. Retire, det betyder, at vi stopper udrulningen af en installation, men at den stadigvæk er tilgængelig, sådan at de brugere, der har installationen, de stadigvæk kan lave en repair og få den installeret igen osv. I beta 2, der har vi så fået uninstall, og vi har fået det, der hedder supersedence. Og i release-kandidaten, det der kommer der, det er hemmeligt, men der kommer noget mere. Det må I komme og se næste år. Nej, det kan I komme og se på vores user group møde. Den 28. har jeg fået lavet noget reklame for den. Lad os se lidt på, hvordan uninstall det virker. En af de vigtige mål for application uninstall, det er, at det skal virke på samme måde som en almindelig deployment-metode. Det vil sige, at den brugeroplevelse, man får, når man afinstallerer en applikation, det skal være de samme steps, som man kører igennem. Det skal være den samme oplevelse. Man kan monitorere det på samme måde. Man kan give den samme, pop-ups og beskeder osv. til brugerne, sådan at det egentlig virker utrolig enkelt at arbejde med. Når man først har styr på, hvordan man sender pakken den ene vej, jamen så skal det være den samme, når man sender den anden vej. Og det er også hele ideen omkring at lave de her state-based applications, nemlig at vi kan sikre, at vi kan pille applikationerne af, hvis der ikke længere er behov for, at de skal være der, eller de ikke overholder de regler, der måtte være. Lidt mere om uninstall. Den kommer som sagt med de her options, det fik jeg vist sagt lige før, med hide og show og schedule osv., og den fulde monitorering. En MSI-pakke, den får man typisk med et eller andet MSI X/X og så en eller anden produktnøgle. Det er selvfølgelig forskelligt med en app V. Den har indbygget den her removal-ting, men måden det virker på, og måden, de steps vi skal igennem, det er det samme. For eksempel hvis man installerer en executable, som vi tager i demoen her lige om lidt, så er det typisk meget forskelligt fra applikation til applikation, hvad det er for en uninstall string, der skal bruges for at fjerne en applikation. Og der er I nødt til at kende applikationen og arbejde lidt med, og hvordan de enkelte applikationer de skal fjernes. Der er også noget omkring return-koder i forhold til, hvis en applikation returnerer et eller andet, som ikke lige nødvendigvis er standard, så kan det også godt være, at man skal ind og tweake lidt der. Men det er jo også en opgave, som jeg har i dag. Hvis man nu både har en install og en uninstall, der rammer den samme bruger, så er det altså install, der vinder. Så hvis vi hvis vi deployer en install af for eksempel Adobe Reader og en uninstall, jamen så vil systemet altid gå efter at sikre, at brugeren kan udføre sit arbejde. Og man kan sige, det er måske meget heldigt i tilfælde af, at man laver en fejl, at man ikke kommer til at pille Office-pakken af på alle sine medarbejdere. Så hellere, at install den vinder. Og lad os prøve at se lidt på, hvordan uninstall den virker. Jeg har en applikation, i det her tilfælde WinZip, som jeg ikke ønsker skal være installeret ude ved mine brugere. Jeg har den ikke som en applikation, da det egentlig ikke er noget, jeg har valgt på noget tidspunkt at tilføje den. Men jeg vil gerne sikre mig, at den bliver afinstalleret, hvis den er derude. Så det jeg gør, det er, at jeg opretter en ny applikation. Og jeg kalder den så. I det her tilfælde, der vælger jeg så manuelt, fordi det er ikke en MSI, og jeg har egentlig heller ikke installationsfilerne. Det har jeg, men det er ikke interessant for mig lige i første omgang. Jeg kalder den WinZip, version 15. Og alt det hernede, det er jeg ligeglad med. Og så er der noget brugerinformation til portalen. Det er jeg heller ikke så interesseret i. Deployment-typer. Jamen, jeg skal tilføje en. Så det jeg gør, det er, at jeg laver en script-installer. En script-installer, det behøver ikke nødvendigvis at være et script. Tænk på det som en kommandolinje, hvor man kan putte alt muligt ind i, ligegyldigt hvad man har lyst til. Så putter man den ind i den her streng, og så kan den eksekveres. På samme måde som det, I kender fra 2007 i dag.
Næste. Content location, den skal jeg angive. Så WinZip. Select folder. Det er ikke en MSI. Sådan. Den her, den vil formentlig ikke kunne installere WinZip. Men det er jeg egentlig også ligeglad med, for jeg skal bare bruge den til at pille af. Jeg skal bare pege på et eller andet. Men uninstall hernede. Det er her, hvor det begynder at blive en lille smule interessant. Fordi hvis jeg klikker browse her, og der har man jo været nødt til at undersøge, hvordan applikationen den virker, så skal den afinstalleres ved at køre WinZip 32. Og så skal den have en parameter, der hedder skråstreg uninstall x. Jeg skal lige se, om jeg har skrevet rigtigt her. Det har jeg vist ikke. Sådan. Er det rigtigt? Jeg kan ikke se noget. Ser det rigtigt ud? Jeg er nødt til at tro på, hvad I siger, for jeg kan simpelthen ikke se det. Næste. Hvis det ikke virker, så virker vores demo ikke lige om lidt. Så er der noget detection-metoder. Det er egentlig ikke lige... jo, den er ret vigtig at få med her, fordi at, der vil jeg kontrollere profilen. Og igen, på samme måde som før med registreringsdatabasen, der kan jeg vælge at browse ned og finde filerne lokalt, eller jeg kan finde dem ude på et remote-system. Det her det vil jeg heller ikke anbefale, men jeg har selvfølgelig installeret WinZip på serveren for at gøre hvad skal man sige, den her demo lidt enklere. Men det er ikke nok med, at den bare er der. Jeg vil gerne sikre mig i det her scenarie, det er måske et dårligt eksempel, men i det her scenarie, der vil jeg gerne bruge versionsnummeret også. Så det er kun præcis den her version, jeg ønsker at afinstallere. Så derfor så vælger jeg hernede og tjekke på versionen, og så skal den være equals et eller andet. Og som I kan se, så den her ud, den er rød. Det betyder, at den ikke er helt tilfreds med formatet. Det er de her parenteser, der gør det. Lige så snart de er væk, så er den egentlig godt tilfreds. Så det jeg gør, det er, at nu har jeg lige skrevet den her versionskode op. Jeg skal nok lige dobbelttjekke lige en ekstra gang. 95 79 0. Og der hvor jeg har fundet den, det er selvfølgelig bare ved at tage egenskaber for filen. Og kig på versionsnummeret. Details, og det er den der. 75 79 0. Ser det ikke rigtigt ud? 25, ja. Skrev jeg ikke også det? 25 0, 75 79 0. Ser det ikke rigtigt ud? Det er godt. I det her tilfælde, der ligger den nede i den, der hedder Program File 686. Hvis jeg nu skulle lave det her rigtigt, så ville jeg formentlig lave det som en OR, hvor jeg også tjekkede for, om den bare lå nede i Program Files. Fordi hvis den bliver installeret på et 32-bit system, så vil den jo skulle pilles af på det her system også. I det her tilfælde, der vil den jo kun virke, hvis OS'et er 64-bit. Nu har jeg kun 64-bit, så jeg popper bare videre. Install for user, det er meget godt. Pre-requirements, dem har vi ikke nogen af. Dependencies har vi heller ingen af. Næste. Og close. Og nu skulle vi jo så faktisk være i stand til at rulle den her deployment ud. Der var en, der var oppe og stille spørgsmål lige efter den sidste session omkring return-koder. Og det er sådan, at lige præcis den her applikation, den bruger ikke nogen af de standard return-koder, der er, eller som Config Manager accepterer som succeskoder. Hvor mange af jer har bøvlet med return-koder, når I ruller software ud? Stort set, i hvert fald halvdelen. Det er blevet meget, meget, meget lettere og meget mere lækkert i den her version. Hvis jeg nu tager egenskaber for min WinZip-applikation her, skal vi lige se, kommer der, og går ind under min deployment-type, tager egenskaber, går over i return code, så kan I se herinde, der ligger nogle indbyggede return koder, som den her applikation den accepterer som succes. Der er selvfølgelig også en failed. Men den her WinZip her, den returnerer en return kode 1, som betyder uninstall success. Så det jeg gør, det er, at jeg tilføjer den her returkode, kalder den 1, og jeg laver uninstall success, OK, og OK. Og det vil så gøre, at den fjerner applikationen, men returnerer en succes til min Config Manager konsol. Lad os prøve at deploye den. På samme måde, som vi gjorde tidligere, så siger jeg deploy. Vælger, hvem det er, den skal pilles af. Det er min bruger her. IT Crowd. Og
Distribution pointet. Bare et eller andet. Jeg har kun et. Uninstall. Det er sådan, at en uninstall, den kan ikke være available. Det giver ikke rigtig mening. Så kan brugeren jo bare selv gå ind i sit softwarekatalog og så pille den af. Eller sit softwarecenter. Så en uninstall vil altid være required. Næste. Ikke noget med noget tid. Fuldstændig derudad. Og hvis vi har fået lavet det hele korrekt, så skulle vi gerne kunne smutte over i... Hvor blev den af? Der. Se, WinZip, den ligger her. Vi starter, hvor vi sluttede i den første session. Jeg laver lige en policy refresh her igen. På samme måde, så var det jo brugeren, jeg rullede den til, så jeg laver en user refresh. Og OK. Og forhåbentlig, i løbet af en 10-15 sekunder, så skulle der gerne komme en request på en change. Og den change, den skulle så gerne begynde at pille den her applikation af. Er det her en udfordring, som nogle af jer står med til daglig, og I bliver udsat for at skulle fjerne noget software igen ude på maskinerne, som brugerne enten selv har installeret, eller som I ikke bruger længere? Det er godt. Er det her noget, som vil gøre jeres hverdag lettere i forhold til at løse den opgave? Det var godt. Som I kan se, så står der Removal Complete, og ikonet er væk. Så med forholdsvis få klik og en lille smule arbejde, jamen, så har vi fået fjernet de her applikationer. Hvis brugeren selv går ind og installerer den her applikation igen, så vil den her reevaluering, som vi snakkede om i den første session, den vil køre igen, og så vil applikationen automatisk blive pillet af. Så på et eller andet tidspunkt, så bliver han vel træt af det. Så den kører default hver 7. dag, og hvis I vil skrue på den, så kan I bare gøre det. Jeg vil måske anbefale at lade være med at skrue den alt for langt ned. Jeg ved ikke, om den overhovedet kan køre i timer, men altså find et eller andet niveau, hvor det passer godt. Ja, spørgsmål der. Ja. Nej. Nej, men det er fordi, jeg skal sætte det flueben. Gør jeg ikke det? Men jeg har også snydt lidt. Fordi at, jeg havde 2 snapshots. En, der hed session 1, og en, der hed session 2. Og jeg har revertet mine snapshots, fordi at, jeg er afhængig af, at mine applikationer de er blevet kørt 100% korrekt, når jeg nu kører den her session. Så det er lidt tv-køkkenet. Ja, men det er muligt, at jeg har fået den pillet af. Jeg synes et eller andet sted ikke, at det burde være tilfældet. Lad mig lige dobbelttjekke en gang. Hvad sker der her? Det var den her nede. Kom så. Den er der i hvert fald ikke længere. Så men jeg tilføjede den vist også i første session, gør ikke? Men det er derfor, den ikke er med, fordi min snapshot den er røget tilbage. Så, men det var godt set. Kan jeg få mine slides igen? Ja. Med? Ja. Umiddelbart vil jeg sige ja, fordi det kan du også i 2007. Jeg sidder lige og tænker på, om man kan lave den som en requirement rule. Ja, det vil jeg tro, du godt kunne gøre, ja. Jo, men der er rigtig store business cases på at afinstallere software, som ikke bliver brugt, så det kan jeg kun give dig ret i. Men om den ligger ikke som en default indbygget. Du vil skulle lave et eller andet, der går ned og forespørger på den. Har du testet det, Kent? Men når du nævner requirement rules, så kan det måske godt være en rigtig god ting at få testet på, om vi kan jo lave VMI-kald og alverdens forskellige andre ting, og vi kan jo lave evaluering on the fly,
Så hvis vi med vores VMI-kald måske kan se, hvornår den her applikation sidst har været startet op, så kan vi jo rent faktisk gøre det helt uden om license metering, eller software metering. Men det er ikke indbygget i, og det vil så være en case-by-case ting, så hellere gå ind og kigge på de software metering data, der kommer ind i databasen, og så begynde at lave noget på baggrund af det, og så er vi tilbage til 2007. Men der ligger, for lige at gøre den færdig, der ligger en god beskrivelse af, hvordan man gør det der i 2007 på Config Manager. Og man kan sige, at problemet med den løsning i forhold til det her, det er, at den er baseret på collections. Og dermed historiske data. Men man kan sige, lige præcis i det her scenarie, så gør det ikke så meget, at det er historiske data. Fordi om applikationen bliver autoinstallet efter 90 dage eller efter 97 dage, det betyder måske ikke så meget i praksis. Så den metode, man bruger i 7, den vil du kunne bruge 100% også i 2012. Der var et andet spørgsmål her midt i, ja. For det meste, ja. Der er selvfølgelig en masse nye ting. Altså, du tænker på alt det, du har sat af kode til din 2007, om du kan bruge det op imod. Ja, altså som udgangspunkt, så langt hovedparten af det, der virker op mod de 2007, vil også virke op mod de 2012. Du skal selvfølgelig teste det. Men der er jo en masse nye ting, blandt andet den nye applikationsmodel osv., som ikke findes. Så der er selvfølgelig forskellige SDK'et på 7 og på 12. Men vi har også kodet nogle add-ons til 2007, og indtil videre har det hele bare fungeret i 2012. Så ja. Andre spørgsmål? Ja. Jamen, i det tilfælde, at du har lavet en installation. Hvad siger du? Nå, ja. Jamen, for lige at gentage spørgsmålet, så er spørgsmålet, hvis man nu gerne vil publicere det her uninstall til brugeren, hvad så? Jamen, når du installerer enten en required eller en available applikation, så vil brugeren altid kunne gå ind og fjerne den igen som default. Så skal de bare gå ind i deres software center, og så vil de kunne se alt det, som er required til dem, og så kan de så pille det af derinde, hvis de har rettigheden til at gøre det selvfølgelig. Godt. Ja, så tror jeg, vi vil løbe videre til slides. Den er der. Så er der det her application supersedence. Personligt så synes jeg, det er en af de allerfedeste ting overhovedet i Config Manager. Fordi det har virkelig gjort livet lettere for administrator at skulle håndtere de her applikationer, når det er sådan, at de bliver udfaset. Formålet det er at lave en mapping mellem den gamle og den nye version af en applikation. Og hvorfor har vi så muligheden for at gøre det her? Jamen, den ene ting, den er meget logisk, det er, at vi godt vil sikre, at vi kun præsenterer den nye version ud mod brugeren. Jeg vender tilbage til det senere, hvordan det ser ud og hvordan det virker. Det kan også godt være, at vi godt vil teste den her applikation til nogle få brugere. Og det vil sige, at vi kan deploye begge versioner og så sikre, at de her brugere kun får den nye version at se. Ja. Jeg tror egentlig, jeg vil grave lidt ned i det efter min demo i stedet for, og så ikke bruge så meget tid på sliden nu her. Fordi den her slide her, den er meget travlt, men den er egentlig også mest brugt som reference, så I kan læse på det, når I kommer hjem. Så lad os prøve at hoppe over i demoen igen. Se, den applikation, vi installerede i den første session, det var Communicator. Jeg har lavet en link-applikation inde i Configuration Manager, som jeg nu vil erstatte den her Communicator med. Så jeg finder lige link her en gang. Jeg har oprettet den for ikke at skulle bruge en masse tid på det også. Tager egenskaber for den. Løber den lige hurtigt igennem i forhold til requirement rules osv. Requirement rules, primære device og operativsystem, det er udmærket. Dependencies. Der skal vi lige have tilføjet vores Visual C++ igen. Det gør jeg lige hurtigt.
her tilfælde, der tilføjer jeg bare lige 64-bit versionen. Det skulle være nok. Den er der. Og tilføjer Silverlight. Sådan. Så har jeg fået lavet min applikation, og den har fået nogle dependencies, og den har nogle requirements. Så går jeg tilbage til min hovedapplikation, og så har jeg det her faneblad, der hedder Supersedence. De applikationer, som jeg tilføjer her, det er de applikationer, som den her applikation går ind og erstatter. Så i det her tilfælde, så er det jo så min Office Communicator. Den er der. Og som I kan se, så er min Office Communicator, det er en anden installationstype end min MSI, eller end min Link. Herinde, der kan I se herinde, at min Link, det er en script installer, og min Office Communicator, det er en MSI. Så det jeg går ind og siger, det er, at jeg vil godt erstatte den her deployment-type med den her deployment-type. Det kunne jo godt være, at jeg har flere deployment-typer inde på de her to applikationer. Det har jeg ikke. Det er udelukkende bare for at gøre det en lille smule lettere. Hvis jeg vælger bare at sige OK til det her, så vil den forsøge at lave en in-place upgrade. Men i det her tilfælde, der vil jeg egentlig hellere have, at den bare fjerner den gamle applikation, og så lægger den nye på i den samme kørsel. Hvis det er, at applikationen den er i brug derude, jamen, så vil den blive lukket ned og starte op igen umiddelbart bagefter, når det her det er kørt. Ja, godt. Det kommer an på, hvordan du har lavet dit uninstall job. Fordi det er din returkode på din uninstall, der vælger det der. Umiddelbart vil jeg forvente, at den ikke vil genstarte maskinen. Men det ved jeg faktisk ikke. Det scenarie har jeg ikke testet. Har du testet det, Kent? Så vil den fortsætte. Så bør du få Ja, afinstalleret og installeret i et hug. Ja. Men den vil ikke bare genstarte PC'en. Så vil den vente på, at brugeren gør det. Den formentlig fejler, og så vil den køre igen, når brugeren kommer op. Lad os prøve at deploye den her. Og det, som spørgeren han tidligere refererede til, det var, hvorfor jeg ikke kunne sætte det her flueben længere. Det var, fordi jeg havde snydt og lavet nogle snapshots. Det er også utrolig træls. I det her tilfælde, så er det en require. Næste. Close. Og tilbage på klienten. Kør en user policy. Det kan godt være, at det er gået lige hurtigt nok, hvis den ikke har nået at distribuere sit content ud. Lad os prøve at se. Hvad siger du? Den foreslår selv en. Den, der ligger på maskinen som standard. Og jeg har kun det ene distribution point, så det burde være nok. Har jeg glemt noget? Prøv lige at køre den igen. Jeg har min requirement routes, jeg har mine dependencies. Ja, det var godt. Jeg var lige ved at begynde at blive tørstig. Software requirements. Installing software. Hvis vi nu kan nå at få det her frem, for det går rimelig hurtigt med at pille de her programmer af på. Updating link. Den anden, den er faktisk nået at forsvinde herinde fra min communicator, men den er den i gang med at pille af. Den, som vi installerede i den første version. Og lige om lidt, så vil I kunne se, at communicator er pillet af, og at link er installeret. Sådan. Ingen communicator. Og ingen link. Det er ikke den. Det var godt set. Det var også sådan lige... Og der var min link, det var godt. Tak for det.
Jamen, en forholdsvis, synes jeg, utrolig enkel måde at erstatte sine applikationer på. Hvor mange herinde har sådan en core-kald eller en e-kald fra Microsoft? Nej, det kan da ikke passe, der kun er 3, der har sådan en. Sådan en licens, der gør, at I både må køre Config Manager og nyeste version af Windows og Office og Exchange osv. osv. Ja, så kommer der lidt flere hen op. Den gør jo, at I også må køre Forefront. Og man behøver jo ikke nødvendigvis at opgradere, man behøver ikke nødvendigvis at opgradere det samme produkt til en nyere version. Det kunne jo lige så godt være et eller andet antivirusprodukt, som man erstattede med Forefront. Eller Office, et eller andet konkurrerende produkt, som man erstattede med et Microsoft-produkt. Når I nu har licensen i forvejen. Ja, hvad var spørgsmålet? Ikke noget. Jeg er ikke målt på licenser overhovedet. Men man kan sige, for jer, der kører Config Manager, så har I jo allerede 99% af i hvert fald licensen til at køre Forefront. Så jeg siger det bare. Og Forefront, det kører fint, ja. Godt, du havde et spørgsmål? Du tænker på, at om applikationen den vil, om den vil blive installeret, hvis den er supersedet? Ja, man får den nyeste. Altså, får man den, der er lavet til at supersede, eller får man... Jeg har det lige på den næste slide. Må jeg ikke tage det der? Fordi at, ellers så kommer jeg bare til at stå og tale fremad. Kan vi ikke prøve at hoppe tilbage til sliden en gang? Se. Supersedens og slutbrugeroplevelsen. Jamen, brugeren ser kun den nyeste version. Så hvis jeg har den her Adobe Reader, der superseder, for eksempel lad os tage den her 8 og 9, og jeg går ind og siger, at 9'eren den superseder 8'eren, og jeg har deployet begge to ud til den her bruger, jamen så vil jeg kun få den her 9'er, eller den nyeste version at se. I forhold til task sequences, jamen der skal du egentlig helst frem til, at du slet ikke installerer de her applikationer via din task sequence, men at de kommer umiddelbart lige bagefter. Alternativt så vil den jo installere det, du har peget på, og så sagt, installeret lige nøjagtigt den her applikation. Hvis du gør det, jamen så vil den blive installeret. Sådan vil det være. Hvis du retire en applikation, og den er lagt ind i din task sequence, så vil den ikke blive installeret, selvom den er specificeret i din task sequence. Var det svar på et spørgsmål? Det er i orden. Et eksempel. Når du ruller de her ud, lad os sige, at du har 100 brugere, der har fået den her applikation, men det kun er de 5 af dem, der har valgt at installere den. Så vil der typisk ske det, at når man laver den her superseden, så ruller den nye version ud, så kan man så vælge, om folk de skal beholde den gamle version, og få tilbudt den nye. Jeg kan også gennemtvinge, at de skal have den opgraderet. Eller jeg kan vælge at så sige, at dem, der er derude, dem, der ikke har installeret den nu, jamen, de får bare tilbudt den nye, når de går ind og klikker. Det vil sige, at jeg har egentlig de muligheder, jeg vil have. Typisk så vil man jo nok vælge at opgradere dem, der har valgt at installere den gamle version til den nye version. Hvis vi tager 2 scenarier her, så har jeg et scenarie her, hvor Adobe Reader 9 superseder 8'eren. Begge applikationer er superseret eller deployet til den her bruger. Hvis vi siger, at 8'eren er installeret derude i forvejen, jamen så vil den køre de her requirement rules og evaluere på den, og så vil den opgradere den til 9'eren. Hvis 9'eren allerede er installeret, så vil den bare evaluere, jamen du skal have 9'eren, men jeg kan se, at du allerede har den, så vil den bare springe videre. I det tilfælde, at ingenting er installeret derude, så vil den installere 9'eren. Det her det er det simple scenarie, det kan alle forholde sig til. Så er der en lidt mere avanceret scenarie. Der er jo lige sådan en animation her. Hvis vi nu har konflikter, supersedens konflikter, hvor vi har en applikation, der er afhængig af en anden, som er blevet supersedet. I det her tilfælde der er det igen 8 og 9 af Adobe Reader, så ved vi alle sammen, hvad vi snakker om. Så har jeg den her Accounting Application. Accounting Application 1 er afhængig af Adobe Reader 8. Så er der nogle forskellige scenarier her. Hvis vi nu bare har en tom klient uden noget som helst på, så er det afhængig efter, hvad der kommer først ud til den her maskine. Lad os nu sige, det er Adobe, der kommer først. Så vil den sige, jamen okay, jeg har
jeg installerer 9'eren, fordi det er den nyeste version af den her applikation. Så kommer den bagefter til den her accounting application, og der vil den så få en fejl og returnere tilbage, at requirements are not met, fordi at den ikke kan installere den her 8'er. Så accounting application 1 vil ikke blive installeret. Man kan sige, et langt mere sandsynligt scenarie, det er, at 8'eren allerede er derude, og accounting application 1 også er derude. Og vi nu har lagt den her 9'er ind, der superseder den her, men vi har ikke testet den med vores accounting application endnu. Så vil den ikke installere 9'eren, fordi fokus det er hele tiden ikke at ødelægge det, der er ude på maskinen. Sørg for, at det, der er derude, det virker. Så betyder det ikke så meget, om vi kommer op på den nyeste version. Så når I så efterfølgende går ind og siger, jamen okay, nu har vi testet accounting application 1, og sætter dependencies på, at Adobe det er både er 8 eller 9, jamen så vil den blive opgraderet til version 9. Giver det mening? Spørgsmål? Ja? Ja? Som den gør i hvad, siger du? Hvis Adobe Reader, spørgsmålet går på, at hvis man nu har en 8'er, som superseder en 9'er, og brugeren så selv har installeret en 10'er, hvad sker der så? Vil den så stå som en failed? Og det korte svar til det er, ja, det vil den. Med mindre at du tilføjer 10'eren som en mulig detection metode, eller som en positiv. Fordi om det er Adobe Reader 10, eller om det er Angry Birds, det er sådan set lige meget, fordi den bliver ikke detektet som værende noget, den kender. Og alt afhængig efter, hvordan 9'eren den reagerer på installation, så vil den enten fejle eller nedgradere applikationen. Så ja. Andre spørgsmål? Spørgsmål helt op bagfra? Kan man se på en applikation, hvilke afhængigheder den har til andre applikationer? Altså kan du skrue tilbage i det og finde ud af, om der er nogle applikationer, der har en afhængighed til Adobe? Du kan i hvert fald gøre det den anden vej. Umiddelbart nej. Kan man det? Jo, du kan. Jeg mener, jeg forstår udmærket godt, hvor det er, du gerne vil hen. Hovsa. Skal vi lige se her. Jeg er på serveren her. Ja, men det er... kan vi lige smutte over på mine demo-maskiner? Hvis jeg nu tager sådan en applikation her. Nu ved jeg ikke, hvad det var, jeg fik klikket på. Copy. Men vi ser stadig kun slides, hvis jeg lige vil. Se, hvis jeg nu har den her applikation her i link, og går ind og siger, jo, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Hvis jeg først tager den her ind, der hedder Review Relationship Supersedence, så får jeg det her, der minder sådan en lille smule om en visio-tegning, hvor jeg kan se, at link, den superseder communicator. Hvis jeg går den anden vej, så kan jeg gå ned og finde Office Communicator her. Det var da et godt spørgsmål. Kent, kan du ikke... skal vi se her. Review Relationship, og så Dependency. Så vil jeg umiddelbart mene, at den burde komme her. Nej, den viser kun det, som den selv har afhængigheder. Umiddelbart vil jeg så sige nej. Nej. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke gå længere op. Jeg kan kun vise afhængighederne nedad. Jeg kan selvfølgelig gå ind og lave nogle rapporter og noget, der viser det, og finde noget på det på den måde. Men at få det vist visuelt inde i GUI'en, hvilke applikationer, der er afhængige af den her, det ved den applikation ikke noget om. Så umiddelbart, så er svaret nej. Det går kun den anden vej. Men det var et rigtig godt spørgsmål. Kan du sige det lidt højere? Ja.
Nu er jeg jo færdig med den. Ja, men det er lidt specielt i forhold til det der med at delete en applikation, fordi det kan du rent faktisk ikke, nej. Fordi der er noget, der hedder history i de her pakker her, og du skal først gå ind og retire den, før at du kan slette den. Og der er noget revisionshistory, hvor du herinde kan se de forskellige pakker. Før de er væk, kan du faktisk ikke slette en pakke. Så hvis der er nogle afhængigheder, så vil du finde ud af det, inden du får slettet det der. Er det svar på dit spørgsmål? Godt. Men du kan ikke bare slette en applikation. Den skal først retires, før at den kan pilles ud. Ja, spørgsmål? Ja. Ja, på samme måde som i 2012, så har du mulighed for at sætte de der med, at den kun må køre, når der ikke er logget en bruger på, eller whether or not, og only when a user is not logged on. De options har du stadigvæk. Nej. Det gør det ikke. Godt. Jamen, så hvis der ikke er flere spørgsmål om vedrørende Superseeden, så tror jeg vil overlade gulvet til Kent. Så skal vi danse. Yes. Jeg kører... pænt goddag. Jeg kører lidt videre fra det spor, jeg havde i tirsdags, hvor jeg havde lidt omkring migrering og nævnte, at applikationsmigrering, den vil jeg dække sammen med Ronny her. Så det vi kigge lidt på, det er nogle af de pakker, vi har allerede i Configuration Manager. Hvad skal vi overveje, når vi skal til at migrere dem? Og når vi migrerer dem, så får vi dem faktisk desværre kun migreret ind som pakker og programmer i 2012. Og som Ronny lige har sagt, både før frokost og efter frokost, så alt det sexede ved det her, det ligger jo, når man har en applikation, og ikke nødvendigvis, når man har en pakke. Så vi bliver også nødt til at se på, hvordan vi får løftet programmerne og pakkerne ind til applikationsmodellen, når vi først har fået dem over. Lige meget kort, og jeg tror faktisk, at vi gør det, at vi går i demo-mode, så vi ikke løber tør for tid. Når jeg sætter min migrering op, så nævnte jeg i tirsdag, så det er en totrins proces. Allerførst så går vi ind og specificerer vores source-hierarki, altså hvad er det for et CM07-site, jeg gerne vil migrere fra, og det har jeg gjort her. Det er udelukkende et spørgsmål om at angive det centrale site, og angive nogle accounts, der har nogle rettigheder herinde. Det næste, jeg så skal gøre her, det er, at jeg skal til at migrere selve mine pakker. Men problemet er, når I begynder at migrere jeres pakker, så har vi måske ikke helt styr på pakkerne. Jeg ved ikke, hvor mange herinde, der bruger deres Configuration Manager 2007 site server som deres data source for pakkerne. Hvis der ikke er nogen, der rækker hånden op, så er det i hvert fald løgn. Ja, så begynder der at komme noget. Det er meget fint, fordi det er sådan cirka 20-25%, og det er jo også det, vi oplever. Og vi skynder mig at sige, at det er jo ikke nødvendigvis forkert. Vi skal bare være opmærksom på, når vi ligesom har migreret vores 2007-server, så har vi jo ikke tænkt os at holde den i luften som filserver eller noget som helst andet. Så derfor så bliver vi nødt til først at gå ind og behandle vores pakker, vi har i 2007, og sørge for, at de måske bliver kopieret et andet sted hen, eller i hvert fald at deres datasource kommer til at pege på en anden lokation i 2007-serveren. Fordi ellers så vil måske vil jeres migrering fejle. Der vil i hvert fald helt sikkert ske noget med pakkerne, når I har lagt serveren ned i graven, og I forsøger at opdatere jeres distributionspunkter. Så det vil være allerførste trin herinde. Så det jeg faktisk vil gøre, det er i stedet for at vise den her, så vil jeg gå ind i PowerShell. Det er en fejl. Nej, PowerShell er ikke en fejl, men det er en fejl, jeg er her. Se, det her,
Det er jo en helt fantastisk konsol. Og når jeg går ned og kigger på mine pakker hernede, så har jeg lidt forskellige pakker. Nu fik jeg lov at læse lidt med på Ronnys slides og så første demo. Han migrerede Angry Bird, og jeg er måske en af de få, der ikke aner, hvad det er. Men jeg har noget, der hedder Happy Frog, og jeg er sikker på, at det er meget bedre. Kigger jeg på pakken herinde, så lidt ligesom de spørgsmål, som der blev stillet, jamen hvad sker der med Adobe Reader 9, når jeg har 10 i forvejen og sådan noget. Jamen, men det ved Config Manager ikke. Altså, det kan godt være, at det er et helt fantastisk produkt, men vi bliver stadigvæk nødt til at teste. Vi bliver stadigvæk nødt til at vide, hvad vi har og hvor vi går hen. Og her der kan jeg se, at min server, min site server, min Configuration Manager server 2007, den hedder CM01. Så her der har jeg altså, synes jeg selv, været fornuftig at lave et share, der hedder SSM Sources, og der ligger altså den her fil nede. Men nu er det ikke altid, at jeg er lige smart. Det er faktisk sjældent. Så andre gange, der har jeg gjort ligesom mange andre af os, jamen så har jeg lavet en pakke, det skulle gå stærkt, jeg skulle nå bussen eller et eller andet, og det er måske 1,5 år siden, jeg har lavet den her. Det kommer jeg aldrig til at huske. Så det her, når jeg prøver at migrere den her, så vil min migrering fejle. Fordi at min migreringsviser, den vil forsøge at få adgang til D-kolon, men D-kolon, det er jo selvfølgelig på den nye server. Så det første, jeg gør her, det er, at jeg går lige ind i konsollen, så slipper jeg for at taste. Det er at finde ud af, hvad det er for nogle datakilder, jeg har. Jeg tager lige en kopi af dem her. Således. Og så har jeg en lille utility. Og den her lille utility her, den kan jeg bruge til at få ændret min datasource fra en kilde til en anden kilde. Det har som sådan ikke rigtig så meget med 2012 at gøre, men vi har udviklet den i forbindelse med 2012. Men det kunne sagtens være med udskiftning af en 2007 server til en anden 2007 server. Det er et meget banalt lille produkt. Jeg sætter min konfiguration og siger, hvad er det for en server, jeg skal stikke snablen ned i. Det vil være CM01, min primære server. Hvad er det, jeg gerne vil finde? Jamen, jeg vil gerne finde de pakker, du har der. Hvor vil jeg gerne placere mine pakker? Og jeg er så doven anlagt, at jeg faktisk har præcis samme source. Så det, jeg gør nu her, det er lige for at sikre mig, at tingene er, som de skal være. Så vælger jeg Verify Location, og forhåbentlig, der kan jeg så se, jamen det er de her pakker, jeg har liggende hernede. Jeg vil meget gerne kopiere content fra den gamle til den nye source, og hvis jeg skulle have nogle filer, fordi jeg har haft testet eller et eller andet, så overskriver jeg bare det. Select Packages. Nu vil jeg gå ned og forespørge min database, og finde ud af, jamen, hvad har jeg egentlig for pakker lige præcis dernede i den der source. Og der kan jeg se her, at jeg har 3 pakker. 2 almindelige, og så har jeg en virtuel applikation, og de opfører sig ikke helt ens, når vi begynder at migrere dem. Jeg klikker Save, og så starter jeg min migrering, og så går den ellers bare ind og laver en helt almindelig Config Manager task. Den går nemlig ind og skifter datasourcen. Og det med, at der er vant til at arbejde med Config Manager, I ved godt, at det er ikke noget, man gør på 500 pakker på samme tid, fordi nu bliver vores pakker refreshet udbredt, og nu refresher vi DP'erne. Og det betyder altså en lille bitte smule. Det betyder blandt andet, at hele miljøet så stille et lille stykke tid. Og det er jo selvfølgelig noget, vi vil kunne opfange, hvis vi lige testede med en enkelt pakke og kiggede på en enkelt logfil herinde. Går jeg tilbage igen og kigger på eksempelvis min Adobe Reader, så har den fået opdateret min datasource, så den nu peger over på CM04. Og det er sådan den første forberedelse. En anden erfaring, jeg har gjort mig, det er, at har vi en pakke, der er sourcet ind i alle mulige scripts, som først tjekker for et eller andet, og så kommer selve MSI-pakken eller exe-filen eller hvad det er, og så bagefter også foretager nogle checks, så er det faktisk I bedre stillet, hvis I får skrællet de der pakker væk. Altså de der præ-checks, det ene og det andet, og så nærmest kun migrerer jeres rene MSI-fil eller jeres exe-fil herinde. Og I skal være velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Jeg hopper tilbage til min server. Det vil ikke gå godt. Det er Ronny server. Ja. Det er fri download. Så det er
Det er bare at hente det ned. Jeg skal nok skrive en download-sti til det. Det er stadig Ronnys. Fordi det her, det kan jeg blive ved med, og så kører vi i 3 timer. Jeg har allerede oversteget mine evner i går, da jeg skulle tegne en rombe i PowerPoint. Så uanset hvordan det her går, så er jeg faktisk både glad og stolt. Jeg skal have lavet et migreringsjob, og jeg skal ind og have lavet et migreringsjob af mine pakker. Så jeg går ind og definerer, at det skal være mine pakker. Vælger min type, og vælger, at det skal være en object migration. Og kan nu gå ned og vælge blandt alle de her forskellige objekter, jeg har. Og jeg vil gerne have min Adobe Reader 9.3 pakke. Jeg vil også gerne have min Happy Frogs og min virtuelle applikation. Den har selv splittet den her op, så den har selv været inde og analysere pakken. Det gjorde den, da jeg oprettede min dataforbindelse til det gamle site. Så kører den sådan en query, hvor den finder alle metadataene omkring mine objekter, collections osv. Jeg fik et spørgsmål i tirsdags. Jamen hvad nu, hvis jeg går ind og ændrer en pakke nu? Jamen, men så sker der egentlig bare det, at den her proces, den kører igen om 4 timer, og så vil den tage de her ændringer med. Så hvis man, det vil helt sikkert ikke være et big bang, når I migrerer. Det vil være noget med at sidde og teste, og så få nogle erfaringer, og så er der selvfølgelig sket noget i produktionsmiljøet. Så det er bygget til det, og hvis jeg selv vil ind og køre den her synkronisering, jamen, så kan jeg bare højreklikke og køre synkronisering. Ikke? Så spørger den om hvem der skal være ejer på pakken. Og det er udelukkende interessant, hvis I har rigtig mange sites. For det vil være sådan, at der er en eller anden af de her sites, der er ejer. Mit postulat er stadigvæk, at 90% herinde I kommer til at køre med et enkelt site. Så der er det ikke interessant. Men som regel vil man altid vælge sin cache, og så sørge for, at sourcefilerne er så tæt på cachen som overhovedet muligt, fordi de skal lige den vej igennem, inden de begynder at ryge ud til de andre primary sites. Jeg assigner et security scope, default. Læser en masse om, hvad jeg har gjort. Og så kører jeg min migrering nu. Således. Den står og kører i baggrunden. Hvis jeg vil følge lidt med, så kan jeg få klikket på min objects and job, og så kan jeg se hernede. Den kører sådan stort set i real time. Det er selvfølgelig ikke som at kigge på en logfil, så hvis vi skal se rigtig interessant ud, så vil vi åbne den logfil, der hedder Migration Manager Control Loggen, og der vil jeg kunne se hernede. Nu kan jeg se, at den er ved at køre noget Orca igennem, så jeg kan altså se, at der sker noget. Typisk så sådan en proces her, den tager et par minutter. Det er klart, hvis vi begynder at migrere 50 pakker ad gangen, så kan vi godt forvente, at der går en lille bit smule længere tid. Når jeg så først har mine pakker inde i mit software library, så vil de blive placeret under packages. Og hvis jeg har haft foldere med, så bliver de her foldere også migreret. Forhåbentlig har vi haft brugt det tidligere. Nu skal I se her, om det er min Adobe Reader. Det er det ikke endnu. De er ikke dukket op endnu. Kigger jeg i application, så vil jeg have fået en, der hedder Virtual Apps. Og lige så snart Orca dukker op, så kan jeg se, at den faktisk kommer direkte ind i min applikationsmodel. Og det er kun virtuelle applikationer, der ryger direkte derind. Alle andre applikationer, der bliver jeg nødt til at gå ned og behandle de her applikationer her. Og det kan jeg gøre ved hjælp af et tool, der hedder Package Conversion Manager. Og jeg var faktisk så naiv, så jeg troede, jeg havde toolet installeret. Det har jeg ikke. Det følger ikke med betaen, og det er heller ikke offentligt endnu. Det er sådan lidt en officiel hemmelighed. Toolet her, det ligger i en beta-version, som det er nu her. Så skal lige prøve at se, hvor jeg har det. Det har jeg her. Det vil være, så vidt vi bliver orienteret, Ronny, så vil det være en del af den endelige, og ellers så vil det i hvert fald være en gratis add-on, som man kan downloade, men jeg tror, det vil...
Ja, den vil være med i den endelige version herinde. Mens jeg lige venter på, at den får dukket op, så min Package Migration Manager herinde, som er det tool, jeg kommer til at installere, jamen det vil gøre, det er, at jeg kan bruge det til at gå ind og analysere mine pakker, og så vil den finde ud af, om den her pakke overhovedet kan migreres ind til applikationsmodellen. Og der er en masse regler, som der er lige nu her, vi skal overholde. Blandt andet så skal det være en MSI-fil. For det andet så skal vi ikke have 10 install-programmer, fordi så ved den ikke, hvad det er for en, at den skal vælge. Så der vil være nogle ting, der egner sig, og der vil være bestemt applikationer, som ikke egner sig. Og det er også helt fint. Det er ikke et krav, at alle jeres applikationer ligger i applikationsmodellen. Det kan sagtens være, at I har et script, et maintenance script, som I vil køre ned mod jeres server. Og der er jo ingen grund til at smide det i applikationsmodellen overhovedet. Det vil ikke nødvendigvis give så meget mening. Der man lå i baggrunden. Sådan er det altid. Mens jeg taster her, så skal I være velkommen til at stille spørgsmål. Det kan da være, min bror hedder det. Det er der ikke nogen af jer, der ved. Men okay, I har nok ret. Reinstall. Spørgsmålet, må jeg lige få det en gang til? Ja, så spørgsmålet det går lidt på, om Configuration Manager håndterer, jeg prøver lige at se, om jeg kan have multitaske, og håndtere det at kunne lave en reinstall, i stedet for bare en repair, men det er helt op til produktet. Det er sådan et godt eksempel på, nu skal du bare stoppe mig, hvis du ikke er enig, men det er et godt eksempel på, hvor ligger ansvaret, altså hvad er det noget config manager skal gøre, det er det ikke. Det er ikke dens opgave. Den skal egentlig bare flytte nogle kildefiler fra et sted til et andet sted. Finde ud af, om du overhovedet kan få det installeret ved hjælp af en lang række requirement rules osv. Den kan ikke finde ud af, om den her applikation, I har fået lavet i Nagorno-Karabakh, om den opfører sig på den ene eller den anden måde. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg gør lige det, jeg installerer den her application wizard. Og det er en præ-beta-ting, og den er i konstant, altså den bliver der udviklet på stadigvæk. Jeg var så heldig, at jeg fik nogle af de nye papirer i går. Jeg må ikke vise den seneste version, men noget af det, der kommer til at være i den seneste version, det er blandt andet, at jeg kan gå ind og analysere de collections, der bliver brugt. Således, at hvis I nu har en pakke, som allerede er deployet hen mod en collection, og man på den her collection har lavet nogle regler, nogle query-regler. I arbejder næsten alle sammen med Configuration Manager, så I ved godt, hvad en query-regel er. Så vil den faktisk tage de her regler og lave om til requirement rules inde på selve applikationen. Det er ret sejt, hvis man synes sådan. Det er en extension til min konsol, og det er derfor, jeg lige genstarter min konsol. Så hopper jeg ned og kigger på mine applikationer og mine pakker. Så vil jeg se heroppe nu, at Ronny fortæller mig, at tiden er knap. Så vil jeg se heroppe nu, at jeg har fået 2 ekstra ikoner. Jeg kan analysere min pakke, og jeg vil efterfølgende også kunne konvertere min pakke, hvis jeg ellers overholder de her krav. Og det kan jeg selvfølgelig gøre for flere pakker samtidig. Nu har jeg kun lige Adobe Reader her, men når jeg analyserer pakken, så vil den køre igennem en lille guide, og så vil den så ellers returnere en eller anden form for status. Og det kan være sådan noget med, jamen den her den bliver du nødt til at manuelt håndtere, eller den her det går slet ikke. Forhåbentlig vil den returnere automatisk, hvilket vil sige, at det her tool her, det kan faktisk automatisk konvertere din Adobe Reader ind til applikationsmodellen. Og hernede der kan jeg se, at min readiness på den her, den er automatisk. Det er en klassisk MSI-pakke, med en install og en uninstall, og det næste jeg kan gøre, det er egentlig bare at konvertere min pakke. Der vil være i den nye wizard, der vil være lidt flere små ting, men man kan gå ind og sige, at jeg vil også gerne have mine requirement rules med osv. Men det her,
Det erstatter det, at I selv manuelt skal ind og oprette alle jeres applikationer, så det kommer til at spare jer for en masse tid. Den er komplet, og jeg kan se min applikation not implemented. Så vi hopper i Applications, og der har jeg min Adobe Reader, og jeg kan se, at jeg har en deployment-type herinde, og det er på trods af, at jeg havde 2 programmer, men det ene program, det var et uninstall-program. Så jeg har allerede været igennem, men her der vil jeg kunne se min deployment-type. Havde jeg taget et... hvis jeg går ned og kigger her. Min Happy Frogs, og analyseret den. Så kommer den frem og siger, jamen det her det er en manuel, og så giver den mig en eller anden meget fin forklaring på, hvad det egentlig er, der kan være galt. Og de her forklaringer, som det er nu, det er sådan noget med lidt nogle begrænsninger, det skal være en MSI-pakke osv. Men de udvikler på det her, og hovedudvikleren på det her, det var blandt andet fyren, der også udviklede på UDI'en til MDT'en, så ret energisk gut. Vi er ved at løbe vanetro, tør for tid. Og jeg har lige et par små ting, som jeg godt kunne tænke mig også at tale om. Det bliver sådan lidt en speed talk, men alle dem der kommer tilbage på SUK den 28. oktober. Det håber vi selvfølgelig, der er mange, der gør. Der vil vi få noget mere tid til at gå igennem de her release candidate changes, som vi forventer at se. For det første, når vi begynder at installere SCCM, det hedder det ikke, det hedder Config Manager, så vil vi blive promptet for, hvad det er for nogle sprog, vi gerne vil have med. Det er både til serveren, men vigtigst af alt måske herhjemme også i klienten. Og der vælger vi bare dansk, og så downloader den det, og så vil vi ellers få dansk interface der, hvor vi nu ønsker det. Det er en ting, der er ret interessant. En anden ting, der er ret interessant, det er sådan noget med performance. Vi fik faktisk spørgsmål her til frokost fra en, som synes, at det her det kørte imponerende hurtigt, om det nu også var vores egen maskine og konsollen, der reagerede sådan. Og det er det. Vi har ikke snydt specielt meget. Men det bliver faktisk endnu bedre. Vi er ikke sælger vel, men vi kommer hurtigt til at lyde som sådan nogle dårlige reklamefolk, eller sådan, men det er bare meget fedt at arbejde med. Færdig arbejde. Der er sådan nogle små ting undervejs, noget som collection updates. Dem der har installeret R3, I har måske incremental collection updates, så når der sker nogle ændringer, jamen så kommer de automatisk ind i jeres collections. Det bliver fjernet som standard, hvilket vil sige, når I selv opretter collections, jamen så skal I ind og slå den her feature til. Det er ikke noget problem, man skal bare være opmærksom på det, fordi ellers så betyder det noget for ens processer. Der kommer nogle ændringer til konsollen. Det første, man vil kunne se, det er blandt andet, at nogle af de her workspaces, de har ændret plads. Derudover, så når vi laver søgninger, dem der var i tirsdags på min session, da jeg skulle lave en søgefolder på software updates, så skulle jeg indtaste en dato til og en dato fra. Det er ikke særlig dynamisk, vel? Der vil jeg selvfølgelig hellere lave en søgefolder, der hedder de sidste 14 dage. Så sådan nogle ting kommer med. Reporting kommer der til at være en masse ændringer til. Blandt andet så får vi integreret det med vores security. Det mener jeg også, jeg fik nævnt. Og der kommer til at være en masse bedre styring af rapporterne herinde. Og så den her, som jeg ved ikke helt, om jeg er glad eller ikke glad, men nu kan vi browse alle steder. Det plejer ellers at være et godt samtaleemne. Og man viser det, så siger folk, kan du ikke browse? Nej, det er også lige meget. Kan jo huske alle vores accounts, ikke? Application-kataloget. Jeg var ikke lige under hele første seance, min fejl, undskyld. Men der kan vi blandt andet modificere farveskemaet, så vi kan få et fuldstændig pink shopping experience, hvis I har lyst til det. Der vil sikkert være spørgsmål til, om vi kan få lagt et logo ind, for det vil vi rigtig gerne have, og som det er nu, så nej. Og jeg ved kun, at det vil vi selvfølgelig rigtig gerne have. I kan mail-subscribe alle jeres alerts, hvilket bliver rigtig, rigtig fedt. Discovery kommer til at blive ændret. For det første så fjerner vi helt det, der hedder Active System Group Discovery. Og det er en god ting. Vi skal så stadigvæk bruge vores informationer. Men de informationer, såsom Organizational Units og Nested Groups, de bliver bare lagt med ind i System Discovery. Det kommer til at betyde en masse, blandt andet også for dubletter og så videre. Det kunne vi godt tale om, men så skulle vi bruge meget mere end de 25 sekunder, jeg er tilbage.
En anden detalje, det er det her med stall computer filtering. I kan gå ind og angive, når I laver en discovery, lad være at hive de records med over for AD, som er mere end 14 dage, hvor mange dage I nu har lyst til gammelt. Det er jer, der styrer det. Så vi er ikke afhængige af det her. Settings management viser jeg ganske kort i tirsdags, men det bliver nu integreret med Ops Manager Alerts. Så hvis der er noget galt, hvis jeg måler på nogle registreringsværdier på en server eller et eller andet, jamen så kan jeg lade Ops Manager-teamet håndtere de problemer. Det er ikke mig. Og det er jo, kan vi skubbe arbejdsopgaver væk, så vi er glade. Client Health, vi kommer til at få mange flere checks, mange flere settings, vi tjekker for. Og Client Health State data, det kommer til at være real time. Det er det ikke i dag, der er det sådan noget, der bliver summeret en gang hver 4 time. Remote Control vil være disabled som standard. Support for nye operativsystemer. Det sidste hernede, det er lidt nogle tools, der kommer til at assistere os, når vi skal til at troubleshoot replikering. Men replikering igen, det er SQL-replikering mellem flere forskellige sites, så det er ikke så super interessant for alle os. Så der kommer til at være en del i release-kandidaten. Det bliver sådan en masse småting, en masse forbedringer til de enkelte features. Men som sagt, så meget mere omkring det, når vi har SUG-mødet. Ja, spørgsmål? Spørgsmålet er, om der kommer support for applikationsdeployment til iPhone. Som det er nu her, allerede faktisk i beta 2, så kan du oprette din Exchange Connector direkte i Configuration Manager-konsollen, og så kan du lave præcis de samme ting, altså Remote Wipe og Settings Management i Configuration Manager-konsollen, som du kan i din iPhone. Nu ved jeg godt, at jeg ikke svarer på dit spørgsmål, fordi der ved du sikkert godt, at der kan du ikke deploye en applikation, men vi er afhængige af Exchange Connectoren, så som det er lige nu, så er der ikke hvad jeg har hørt. Den kan jeg godt tage, selvfølgelig. Det kommer ikke til at ske, fordi det er jo Apple, der 100% styrer den der butik. Så hvis de laver en connector til Config Manager, hvor de publicerer de her applikationer, jamen så vil det kunne lade sig gøre. Men sandsynligheden for, at det sker, det vil jeg nok ikke sætte mine sparepenge på. Så det skal I nok ikke forvente, at det kommer til at ske. Og det kommer heller ikke til at ske i forhold til Windows 7 Phone, fordi den måde, som en sikkerheden er bygget op på i de her smartphones, det er jo, at det hele det kører i nogle isolerede kasser. Så det her med at have en management agent på de her telefoner her, det vil faktisk være noget, der kommer til at ødelægge sikkerheden på de her ting. Men det, man arbejder på i forhold til Windows 7 Phones, det er, at man kan gå ind og publicere sine egne company-applikationer op i den her App Store. Således at en virksomhed kan lægge sine egne applikationer ind i Microsofts marketplace, og så når man kommer fra de her company-kontrollerede devices, så vil man kunne se alle de applikationer, der normalt ligger deroppe, plus de her, som er company-specifikke. Så der kommer lidt, men det bliver ikke 100% managed centralt fra. Der kommer spørgsmålet om der er integration mellem Config Manager og Service Manager. Jeg er ikke måske den helt rette, fordi jeg tror faktisk mere, det er et Service Manager spørgsmål, men der kommer connector fra Service Manager også til 2012, og det så videoorienteret, så skulle det komme allerede ved releasen. Ja, jeg mener, Anders han dækkede det, ikke også? Ja, lige præcis. Ja. Spørgsmål helt op bagfra. Jamen altså, hvis klienterne har downloadet deres policy, det vil de jo typisk have gjort inden klokken bliver 8, så vil de jo starte klokken 8 alle sammen, hvis den er required for det. Altså man kan sige, der er jo 2 tidspunkter. Der er det, der hedder en available, og så er det det, der hedder en deadline.
Og hvis den er available klokken 8, jamen, så vil den ikke blive installeret. Men hvis den er required klokken 8, så vil den begynde at installere, og det vil den altså begynde at gøre med det samme. Men det gør den også i 7, altså. Skal vi ikke lige stemme den næste taler hjem, for vi er slet ikke færdige herinde, Brian? Kan man fra konsollen af også gå ud og restarte igen på en enkelt maskine, eksempelvis? Så man får en instant install på en specifik. Må jeg svare på den der? Ja. Altså, så spørgsmålet er, om vi på den enkelte fra konsollen af kan tvinge et eller andet igennem på den enkelte klient. Det er sådan set ligegyldigt, om vi genstarter den, eller hvad vi gør. Det kan vi allerede i dag, fordi, og der er allerede tools til det. Vi har blandt andet så vi lidt på Orchestrator-sessionen i går, hvor Jakob Svendsen han faktisk demonstrerede det her. Men taler vi Config Manager 2007, er der allerede en belgier, Kim Oppelfalens, som har et produkt, I kan hente ned. Jeg skal nok lige finde websitet, fordi det er et eller andet hollandsk-belgisk, jeg kan ikke lige huske hovedet. Men der hedder Instant Delivery, hvor at du kan lægge din PC eller din bruger ind i en AD-gruppe, og så fanger vi det med et VMI-kald, og samtidig så gør vi også det, at vi refresher machine policy ude på klienten. Så det er virkelig Instant Delivery. Jeg har set det, og det er ret imponerende. Altså personligt så kan jeg ikke engang bestemme, hvad jeg skal have spist til aftensmad. Men spørgsmålet går på, om Ronny og jeg, vi kan presse Microsoft. Jeg vil faktisk sige sådan, at de lytter utrolig meget til, hvad vi siger. Så lige præcis. Og der er faktisk mange af de features, som ligger i, der kommer, måske ikke lige for Ronny og jeg, men som kommer fra communityet, men også for dig selv. Alle har mulighed for at gå ind på connect.microsoft.com og komme med ændringsforslag. Og kommer der nok af samme ændringsforslag, jamen, så de lytter på det. Jeg er ret imponeret over, hvor lydhøre de er. De er jo ikke interesserede i at sende en applikation på gaden, som vi dybest set ikke gider at bruge, fordi så tager vi jo bare den anden, vi synes, der er bedre. Så, ja. Men altså, på det stadie, vi er lige nu, der skal man nok være mere end almindelig heldig for at få noget igennem. Ja. Så... Men altså, og de der ting, som Kent lige har refereret til, jeg tror, vi gør det, vi samler en blogpost på sug.dk, hvor vi smider de her præsentationer og links til alle de her ting, som vi har snakket om, så dem, der ikke lige har fået dem noteret ned, så skal vi nok lægge det derind. Jeg tror, vi skal til at slutte af, fordi at, der er andre, der gerne vil til, men husk at udfylde evalueringen, og hvis det er sådan, at der er nogen, der har flere spørgsmål, så vil vi være tilgængelige her udenfor lige sådan et kvarters tid her bagefter, så kom hen til os og tage fat i os. Og ellers så tror jeg bare, vi vil sige tak for i dag, og vi håber, vi får noget ud af det.